no way. Mit Cam virker ikke. Nej, nej, der skal være hype, der skal være hype. Kom nu, gør det. Gør det, Nej. Den er der. Nej. Nej, kom nu. Kom nu, mand. Nej. Vi har den. Den er safe. Hold in one. Nej. Vi laver bare trade-up, når det er. Så laver vi en trade-up kontrakt. Ja, og så får man bedre skin for. Det er endnu mere gambling. Hvad er det her, altså? Ja, der er meget her, gutter. Nej. Jo. Nej. Ej, det er robbery, det der. Nej. Please. Nej. Gutter, det er legit skamer der. Gutter, jeg føler en fucking kniv her. Gutter, B. Ja. Nej. Ja, fucking lort. Nej. Ej, eller wakbar, altså. Alle dem der. Vi har tilbage nu, og så konflikt dem. Ja. Ja, det er en god idé. Nej. Kom nu. Nej. Gør det. Vi har lidt til at sige. Ja! Ja, mand. Den går for 220. 200 og 2.000 euro, gutter. Ja, det er tak, hvor det smukt, altså.